Ja, det var helt vildt. Halløj, børn, og velkommen til Helenas nye børnetime. I dag skal vi se på en masse finurlige ting og længere. I dag har jeg min computer til at skrive. Det er denne her, kan I se. Den er rigtig stor. Der kan være mange ting. Først så åbner vi den her i dag. I dag har vi min læbepomade. Den har jeg købt ned i Matas en gang. Hvis man åbner låget en gang imellem, men det kan man ikke lige nu. Så kan man åbne den, og så kan man gøre sådan her på læberne. Og den lugter rigtig godt af kiwi. Den er bare rigtig god til tørre læber. Hvad har vi mere? Min nøgle! Den er jeg bare glad for, kan jeg godt sige jer. Ved I hvad? Denne nøgle her har været væk så mange gange. Allerede inden der var gået en måned herude på gymnasiet, blev den væk for mig den første gang. Og den anden gang, hvor jeg måtte op og finde den op på kontoret. Men de var meget søde. Men jeg har fået denne nye, store, lange, finurlige ting her. Og den kan jeg så sådan hænge fast rundt omkring. Og så ved jeg altid, hvor den er. Og pingvinen, det er fordi, den er med for fedtsugninger. I kan godt se, det er rigtig flot. I dag har vi fundet dette tryllekanalhus. Her. Samé. Hun er en pige, jeg går i klasse med. Og hvis man så lige laver det her, så siger man tryllerylle, og så åbner man knæ. Jeg sætter lige tasken ned, for der er godt nok ved at irritere min lårbas. Så åbner vi lige her penalhuset, og så finder vi lige, jeg har sådan en trylleblyant. Den er ikke fri. Den er hvid i dag, og den er ikke spidset. Men så kan vi så finde. Den tryller lige om, så den er spidset. Er I klar? Er I klar på? 1, 2, 3. Tryllerylle. Der var den sørme lige. Skal vi lige trylle den tilbage igen? 1, 2, 3. Tryllerylle. Ej, der kunne I ikke se det. Og så gør vi det lige i slow motion, for I rigtig skal se tricket. Er I klar? 1, 2, 3. Tryllerylle. Hov. Der var den sørme igen. Og så tager vi lige, hvor vi spoler bagland. Hov. Der havde vi så en tryllepladsen. Det var en smart ting. Det var et tryllepinalhuset. Det skal vi se på næste gang også. Det var Samé. Hvad har vi mere en kasse? Hov. Dette er en pose. Hov. I posen havde det lige ting, vi ikke kunne kigge på. Men det... Det er faktisk ikke en nærepind. Det er faktisk bare en strømpe, hvor vi har proppet strømper i. Og dette er en nærepind. Det er det nemlig. Det er en kattehale. Der er nemlig lukket om kattehale her den anden dag. Det kan godt se. Rigtig god til at sådan noget. Så får vi det ned i posen, fordi vi ikke cigaretten indholdet i posen i dag. Det tager vi lige en anden dag, hvor vi fortæller om far, mor og børn. I denne uge har vi AT. AT er en masse fag blandet sammen. AT det er sådan noget med mange finurlige sager. Halløj med dig. Velkommen til jo. Hvad hedder du så? Hun er døv. Det er derfor, hun ikke snakker. Og så man bruge tegnsprog. Tegnsprog er jeg så god til, hvad det sidste blev. Tilbage til AT. AT er sådan, i denne uge har vi om noget industriel revolution. Det er et meget langt ord. Det er først industriel revolution. Det er lidt svært at huske på det. Men det er i hvert fald godt, og man lærer om dampmaskiner. Dampmaskinen er en meget indviklet ting. Det fortæller vi om næste gang. Men som I kan se, børn, fortiden er gået. Så jeg vil lige pakke mine ting ned i tassen, og så kan vi søge fra velfærden. Nu pakker vi lige mit lille hernede. Så vi til velfærden. Jeg har lånt den lidt fra til samtønne. Nu er den klar. 1, 2, 3, og I finder alle sammen med. Nøgne mennesker. Hov. Det her nu kan vi større med det her.
Det er en lort. Det er en lort. Det er en lort. Næste slut. Det er en af de flotte timer at slut. Øj, ja. Kage. Der er desværre ikke mere tilbage. Så det er godt, min ven. Vi ses jo snart igen.